Hvis alle lyttede med, så ville de høre det store dyr undre sig. Hvad skete der med massemordere? Borgmestre og tonerne fra et korværk, der vuggede fra side til side. Hvor er dirigenten? Hvor er solisten? Hvor er ilden? Hvor er gnisten? Den her indlandsis, den knirker ikke mere. Magien virker ikke mere. Hvad skete der for de vinde, der skulle vende hovedbunden? Og hvad skete der for den mund, der skulle vende masserne? Og puste til den her slatne ballon med et kys. For børnene, der leger i parker, på gader og stræder, i en have, de snakker et sted i stuen, gennem ruden, i ensom majestæt på toppen af et palads af puder og papkasser, men de råber ikke mor, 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 eller far, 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 eller ikke nok lukke mig ud, eller juhu, ligesom fyren foran din dør ikke banker på døren og siger undskyld. Selvom han godt ved, at han har været dum, han ved godt, det var med vilje, og han vil sikkert gøre det igen, men han råber ikke, kom nu, eller please, eller vil du ikke nok lukke mig ind, kom nu. Han kan kun sige, shubidubi, For vi tænker, at når vi blinker, så forsvinder en lille smule af de vinger, der løfter os op over larmen og bønderne på marken. De står ikke og murer om regnvejr og trætte ben og bundmanden. Han murer ikke ud, mens han banner temaet til de tre små grise, og trommeslageren pisker ikke en stemning op i baglokalet. Der findes ingen flotte sætninger i krydset efter et harmonikasammenstød. Og de to mennesker, der mødes og opdager, at de tilfældigvis bor på samme adresse og forelsket sig, de er forvirret og underboen, han springer ikke op ad trapperne og skriger en bøn om medmenneskelighed og larm og sympati. Han vil end ønske, at han kunne. Men han kan kun sige, shubidubi, Hvis alle lyttede med, ville de høre ungdommen, den store, bølgende, blævrende ungdom, og den vil undre sig, hvad fuck sker der for værdigheden? Hvad fuck sker der for identitet? Begær, uvær, hvad fuck sker der for frøer og padder, hvad fuck skete der lige for handlingen, hvad fuck slags heltekvad er det her, hvad fuck er der blevet af sandsynlighederne, hvad fuck sker der for at leve i en verden, hvad fuck sker der med magien, hvem fuck har trukket det her store dyr op af hatten. Man hører dem ikke kalde, og man hører ikke deres stemmer knække over og gå i tu i opråb eller lyslevende håb, men man hører dem lige nu synge, shubi, dubi, så vi tænker, hvorfor kan vi ikke blinke så hårdt, at øjenlågene smelter som lille trommeslag? Og hvorfor kan vi ikke danse udenom? Og hvorfor kan vi ikke bare gå direkte til kilden og bede om en ny sang, det store dyr nægter at gå hjem nu? Det er for travlt med at høre efter. Shubidu, shubidu, Tak.